godmorgen. God eftermiddag faktisk. Det her, det bliver så... Ej, det er lidt mærkeligt, når jeg starter ud med en vlog som sit første video, ikke? Mit navn er Matthew Olsen, som mit mornavn. Det er selvfølgelig lidt mærkeligt at skulle starte ud med... at vlogge og bare YouTube generelt, ikke? Så det, jeg tror bare, det handler om at sådan her, bare komme i gang med det, bare prøve det. Bare når folk kigger mig, og uff. Okay, men i hvert fald så har jeg lige nogle ting, der skal laves i dag. Jeg skal lige have købt nogle ting. Så senere på aften, så skal jeg lige ud med nogle venner. Så jeg tager med på en tur. Find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. Det er bare lige her. Et par af dem her herovre. Et par af dem dernede. Så er to af dem deroppe. Hvide, og så en af de sorte mere. Bum. Tak. God dag. Perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back, girl. Let me see. I'll say yeah. I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word. I know what's up. You can have it all. Watch me rip it off. I'll admit it. Nå, jeg var lige hjemme, og jeg har lige skiftet. Det er ved at blive mørkt nu. Klokken var 2, da det var, jeg tog afsted. Og det var faktisk der, jeg egentlig også stod op. Det er lidt sørgt. Nå, men klokken er omkring 8-9 nu. Og jeg er på vej hen. Det er sådan noget, som jeg vender. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. Jeg begynder YouTube at lyde. Right. Ja, jeg begynder at vlogge. Okay, så god dag, tur i Fields, tilbage igen. De næste 29 dage regner med, at det bliver YouTube. Jeg skal prøve at vlogge, jeg skal prøve at lave videoer de næste 29 dage. Så det gør jeg. Jeg tager det som en challenge. Er den stadig i fokus? Ja.